Det her er trin 2 af luftmadratspumpen. Hvis du ikke har set trin 1, så vil jeg anbefale dig at se den video først. Der forklarer jeg også, hvad hele øvelsen går ud på. Men har du set trin 1 og har lavet luftmadratspumpen trin 1 og er klar til at komme videre, så er det her nu trin 2. Når vi synger, og faktisk i det hele taget, når vi trækker vejret, så har vi meget, meget sjældent brug for at tømme os fuldstændig for luft og spænde helt op, inden vi slipper. Så her der går vi ind og arbejder med, hvordan føles det, når vi kun spænder en lille smule op, og hvordan kan vi sikre os, at vi slipper på en indånding, når der er stadigvæk mere luft tilbage i os. Så i trin 2, så starter vi stadigvæk med en afspændt mave her. Så puster du ud igen, kan du starte på et S, altså med en kraftig udånding, men nu laver du det i en kortere udgave. Du kan for eksempel tælle til 7 imens, så jeg slapper af, så siger jeg stopper udåndingen, mærker opspændet her, og så slipper jeg. Og så en gang til. Mærker opspændet og slipper. Så kan du prøve at lave det kortere, måske kun på 3. Mærk den mindre spænding og slip den. Du kan prøve at lave den med en svagere udånding, måske bare et lille pust. Nu laver vi det på tællingen 5. Mærk den nu meget mindre spænding og slip den. Det er ret vigtigt, når du laver den her øvelse, at du holder en god pause efter udåndingen, inden du slipper. For det er vigtigt for din krop at registrere, at der er et opspænd, som du skal slippe. Ellers så kan det være, at du kommer til at slippe på en udånding. Det er jo det, vi er vant til. Vi er vant til, at når vi slapper af og lægger os i sofaen efter en lang dag, så slipper vi på et suk og på en udånding. Og det er det, vi skal have vendt om. Så læg mærke til, om du kommer til at sige hvis du gør det, så klap dig selv på skulderen over, at du lagde mærke til det, og så går du bare i gang igen, slapper af i maven, puster ud, Så i trin 2, der laver du varierende styrke og længde af din udånding. Holder en pause, hvor du registrerer opspændet og slipper det på en indånding. Jo bedre du bliver, jo kortere kan du lave den her pause. Og når du kan lave den med en meget kort pause, uden at slippe på en udånding, men hele tiden slippe på en indånding, så er du klar til at gå videre til trin 3 i luftmadratspumpen.